Hej YouTube, de er også her, og vi har kastet med igen, og nu starter vi lige med at gå ned og sove. Og så skal vi på eventyr. Har du lagt dig i sengen? Ja. Yeah. Jeg har lige lavet lidt redstone af mig, mens jeg har været væk. Og jeg fandt et sumpbiome, efter jeg har gået rigtig langt. Og vi har fundet en village landsby også, så jeg har også lige... Men jeg planter lige nogle af guldrødder og kartofler ind, hvis muligt, det kan jeg lige så godt lige gøre. Har du alligevel taget alle pindene? Nej. Hvor er de så henne? What? Jeg tog dem ikke. What the fuck? Ja, du har nok brugt dem så. Det tror jeg ikke. Hvor mange fakler har du? En. Ja. Tak. Sådan. Så nu har jeg også noget træ med. Jeg går lige over de her ud for det. Kan jeg ikke lige få dig til at komme ud med noget sand? Nej, med noget jord. Jo. Hvor? Ja, her. Ja, men hvor skal jeg stille det? Bare giv mig det. Nej, bare giv mig det. Hvor meget jord tager med? Hvad hedder det? Ej, hvad fuck? Hvad den fanden? Hvorfor gider den ikke? Du går op. Ej. Du går op. Ja, det er fordi du går ind i chatten. Ja, men hvorfor gider den ikke at smide? Du skal... Hvorfor gider den kanal? Du skal bare tage fat i hele stakken, og så rykke den ud i det sorte, når du er inde i inventoryet. Altså, det sorte. Ikke det helt, ikke inde ved din mand, men hvor du sådan set kan se mig. Ja, men hvordan fanden smider den nu? Det gør du bare ved at slippe. Du kunne da finde ud af det i går. Du går ind i dit E. Ja. Også? Og så tager du bare fat i hele stakken, og så river du den ud i en af siderne, og så trykker du bare. Nå, du tog ikke engang en stak, man. Nej, jeg skal jo gøre det. Men du skal eddermame til at lære på Minecraft igen. Du skal. Ja. Jeg tænkte på, at vi kunne teleportere os hen til... til mit sted, hvor jeg fandt, der går den 4 ind. Den går sgu 4 ind alle vegne. Så kan vi ikke gøre det her. Hvad mener du? Vi bare lige have med de marker her, hvor det... Nå. Ja, der står forud i vandet, kig. Men der er køer. Er der køer, hvorhenne? Ja, eller, nej, det, eller hvad fanden er det? Det er en blækpust. Flexbrud eller fuck det her. Nåååå. Hvad fuck kunne det for, det er sin ko, om jeg også bare. Man kigger udenfor, der står forud i den. Åh oh, ja. What the fuck? Jeg skal lave en ny mark herude på, jeg har en idé om at lave det ude på vandet. Hvorfor? Fordi at det kunne være sjovt nok, så skulle man ikke tænke på, at du skulle have vand og mulor til planterne. Den er også pænt irriterende lige her ved den her dør herovre. Nå ja, yeah, men jeg skal have den fjernet jo. Der kan godt ikke stå. Okay, skal vi afsted? Ja, så sku. Åh. Hvad? Fuck, din computer gik amok. Okay.
Nå, jeg TPS lige derovre. TP. Ja, så skal jeg lige... Hvor det er koordinaterne... Sådan her. Så er vi her, det er sumpbiome. Det var her, vi finder de her store slimes. Og hvad fanden er det nu, de ser ud? Det er dem, der lyder som om de fabber, når de går. Det er en stor slimebold. Jeg er nok lige ham her. Pis. Hvad fanden er det for nogle blå blomster? Øj, det er bare hver gang jeg lige ser det skin der, så tror jeg hele tiden, det er fucking creeper. Nakke den. Åh, jeg fik ikke engang nogen enderpearls ud af det. Pigshooter, mand. Og vi skal også snart til nether. Nå, ja. Kom, lad os finde et sted, så der er et sted, vi kan mine. Og lad os lige tage noget af det her med. Hvad laver du? Nå. Jeg tager lige noget lær med hjem. Ja, ja. Det er bare fint. Herovre, der kan vi i hvert fald begynde at mine, tror jeg. Hvad fuck? Jeg har aldrig set det sort for. Hvor er den? Det er den, der hvad? Ja, det er i gang med at mine noget lære til os. Hvor er henne? Er du, savner du mig da? Ja, skal jeg da? Nej. Føj. Jeg tager bare lige en hel masse lær. Hvem slår sig nu med? En gris. Okay. Slår den meget hårdt igen, eller hvad? Ja, for fanden. Jeg er faktisk ved at dø. Jeg vil så meget grine. Åh, chok, jeg troede, det var en creeper igen. Vil du ikke snart gerne have, at jeg skifter skin? Nej, nej, jeg skal bare lige vende mig til det. Jeg skal bare lige vende sig til det. Det er bedre end din Ninja Turtle. Hvad laver du?
Det var bare pænt underligt, at der var sten nede i det her vand. Du er underlig. Hvad mener du? Hvad jeg mener med, at du er underlig? Nå, hvor fanden blev den ud af? Ja, jeg smuttede. Ja, jeg røg ned i vand, da du gik. Jamen, jeg skal lige huske, at du ikke kan følge med her. Jeg er herovre. Kan du ikke se mig? Jo, jeg er på vej. Hates gonna hate. Age gonna age. Kasper har AIDS. Rigtig meget AIDS. Men hvad fuck var det, du lå sådan? Oh, jeg må nok hellere lige holde lukket Mille ind til mig, tror jeg, for jeg tror, hun keder sig ret meget ude i gangen. Ses lige om lidt. Så er jeg tilbage. Au, oh, jeg røg ned i noget vand til en. Åh, oh, fuck. Den lader kom skal bare dø. Nå, nu skal jeg passe på, for nu kommer der fem mobs. Age gonna age. Age gonna age. Hvor er du henne? Det kunne jeg også spørge dig om. Yes, ligger men jeg ligger ned i vand. Jeg lader være. Jeg tror, jeg har fundet min. En marine har jeg i hvert fald fundet, tror jeg. Okay, så kom oh, det her. Bitches. Så kom det hen til mig. Åh, oh, en computer. Hvor fuck siger du, jeg skal komme hen til dig, når jeg lige står og siger til dig, at jeg lige har fundet en ordentlig marine? Ja, hvor er det hen? Yeah. Jamen, det er lige ved siden af nogle bjerge og en masse jord og en masse firkanter. Ja, hvilken vej? Det ved jeg ikke, for hvor du er ligesom. Jeg kan jo ikke stå og sige dig, det er højre, og jeg ved ikke, hvor fuck du er hen, vel? Og lige her. Lad du godt se. Prøv at gå hen og løb og hop. Er du klar? 3, 2, 1. Lad os tage. Shit. Hopper du eller hvad? Ja. Yeah. Ikke deroppe. Nej, du er så dum du er. Hvordan skal jeg komme derned nu? Nej, og nu skal jeg helt her tilbage. Hold nu kæft, Kasper. Kan du ikke se, hvem er han til dig? Hold nu kæft. Og hvordan skal jeg få fat i mine ting? Hvor er mine ting henne? Deroppe. Hvor op? Jeg har lige sat en sten til dig, så du kunne gå op. Hvor er den? Ja. Hold nu kæft, hvor du dum, man. Hopper du bare ned? Ja, men ikke deropfra. Og så kunne jeg bare se, du bare hoppet. Nej, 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 Kasper. Nej. Bare nej. Bare jo, kan du mærke. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kun kører med 30 fps lige nu. Husker vi egentlig at sige det 6. afsnit der? Det er egentlig ikke. Det skulle godt være, det kan være, vi glemte det. Jeg tror bare, at vi glemte det. Om det er det 6. afsnit. Bare lige så jeg ved det. Sådan afsnit er ved at være slut, og vi står og siger det nu. Er det? Nej, vi har kun fyret med 13 minutter indtil videre. Det er alligevel langt. Du skal lige gå og finde alt jern, og der skal vi se, hvor langt er vi nede. Ej, vi er alt for højt oppe, pis. Nej, men hvis det var længere nede, ikke om? Mener du ikke alt for langt nede? Nej, vi er alt for langt op. Vi er på lag 45 lige nu. Vi skulle gerne til lag 10. Hvor men vi kan jo godt begynde at mine her. Men er det ikke lige meget? Du kan jo bare gå rundt og mine for fanden. Jo. Så gå den anden vej. Du går den anden vej. Den her vej hernede, hvad? Nej, den anden vej. Og så tager jeg den anden vej. Hates gun hates. Bang. Skal vi opad eller hvad? Nej, vi skulle gerne nedad. Men nu skal du bare lige mine. Også det du kan se op ad væggen. Det må du lige hurtigt kloster op til. Altså, som hvad?
Ja, med noget sten eller noget, må du lige hurtigt bygge dig op, og så må du tage jern og kul eller det der op på siderne af væggene. Det er stadig i gang med. Godt så. Men hvis der ikke er så meget derop, så behøver jeg vel ikke helt op. Oj, shit, der er en af de der ting, der. Endermans. Ja. Bare lad være med at kigge den i øjnene. Så går jeg den anden vej, for jeg ved ikke, hvad jeg gør. Hvis du ikke kigger den i øjnene, gør den der ikke noget. Det er ligesom bier. Hvis du ikke, hisser den op, så gør den der ikke noget. Mille, lad være. Jeg tror bare, jeg kommer til at kigge den i øjnene lige pludselig. Hold nu kæft. Så skal du stå og kigge direkte på den. Hvad? Du skal stå og stige på ham, bare og lade de Minecraft-mand stå stille på ham. Altså, man bare lige kigger hurtigt, så er det lidt meget, eller hvad? Ja. Men mindre du selvfølgelig slår af mod lort imens. For det er jo det samme, hvis du står til en bi og laver den der imens du vifter ud efter den. Altså, slår den på det imens, mand, altså. Nej, jeg mener det er og nej, det er heller ikke byller B. Har du kæst? Jeg har 33 stykker jern allerede. Fuck, vi skal langt ned egentlig. Ja, jamen, nu skal vi bare lige mine alt det der over på overfladen, så kan vi altid mødes og mine ned. For så kan det være vores minested nummer 2, hvis jeg lige skriver koordinaterne ned til den. Wow, jeg har fundet et sted, hvor det går ned. Jeg går lige ned og se. Jeg fandt lige en emerald. En hvad? En emerald. En emerald. Jeg skal lige op og have den hurtigt. Jeg kan snakke se noget på min skærm. Mener du? Det jeg mener. Ja, hvorfor siger du det? Jeg næsten ikke kunne se noget på min skærm. Hvorfor det? Nok fordi jeg ikke kunne se noget på min skærm. Din computer går mok igen. Rigtig meget mok, rigtig meget mok. Men kan jeg selv høre det? Nej, men det kan jeg. Men derfor er jeg, når din computer lige går mok, der må jeg lige snakke lidt ekstra højt, jo. For det er den pion, der kommer. Wow, den kan føre langt ned, den her. Hvad er jeg på her? Okay, jeg har fundet det perfekte spot. Skal jeg komme eller hvad? Nej, bare blive... og så er der en der lave herinde også. Fuck, hvor nice. Ej, hvor er du henne? Nej, nu går du bare lige op og gør det der, så går vi hernede senere. Ja, men jeg kan ikke finde mere. Hold nu kæft, Kasper. Ej, jeg overgår ikke så højt op på... Nej, så lad være med at gå derop efter det, men nu prøv bare lige at vente, for nu skal jeg lige først... Jeg kigger alt det her igen. Wow. Oh shit. Cool. Jeg skal bare lige fange den vandting endnu, der er her, så skal jeg bygge en stige op. Lige om lidt kan du få lov til at komme ned. Du kan gå mod den vej, så finder du nok hullet.
Men jeg er lige ved at tømme mine ting her. Hvad for en? Ja, det der e-ting. Jeg kan ikke huske, det her. Nå, inventory. Ja, fordi det var fyldt. Hvor fanden tømmer du det hen? Ja, bare ude. Ja, det var fuldt, jo. Ja. Og så tømte jeg bare de ting, jeg ikke har brug for. Nå, hvor tømte du ikke det der? Jo, jeg kan se dit navn. Hvor er du henne? Jeg er hernede i dit hul. Bag os. Jeg er sikker, fordi jeg er også et eller andet. Hvis du bare kigger lige pludselig ned, er der et rigtig dybt hul. Næh, du er næsten på vej den rigtige vej. Hvor fuck er du henne? Er det herne? Nej, en anden vej. Du skal ned mod min ende. Ja, nu er du på vej herhen. Kan du ikke se mit navn? Nej. Kan du ikke se sådan en lille sky ting, et lille navneskilt? Der nej. Kommer, der kommer og forsvinder lige nu. Hvor fuck er dit navn henne? Er det den her vej? Nej, en anden vej. Er det sikker på, at det ikke er her? Jeg kan ikke se dit navnskilt nu. Jeg kan ikke se dit navnskilt, for fanden, så fat det dog. Jeg ved ikke, hvilken vej, hold du siger, der er en anden vej. Giver du højst, hvad jeg så siger til dig? Jeg siger, jeg kan ikke se dit navnskilt lige nu. Nej, kan du se det nu? Jeg kunne se den lige før. Kan du se det nu? Så du skal ikke begynde at gå amok. Ja, okay, nu går jeg hen mod din anden. Der er ikke noget hul. Fint, færdig. Der er vand, der er vand. Ja, men der kommer, hvis du bliver ved med at gå ind, så prøv at gå hen og kigge, og måske du kan se, der er sat nogle fakler nogle steder, Kasper. Så synes du skal nok gå lige vej ind, hvor der er sat nogle fakler, så hvis du kigger ned lige pludselig, så kommer der et stort hul. Dygtigt, Patrick. Jeg siger, forkert, jeg går hen mod... Ja, nu går du hen mod mit sted. Ja, godt så. Ja, nu. Ja, nu er du på vej væk nu. På vej mod dit sted. Jeg går 3 meter. Nu er du på vej væk. Er det der? Det, du skal bare fortsætte. Altså, jeg går den ene vej, det er forkert, så går jeg bagud, det er forkert, så går jeg til venstre, det er forkert, så går jeg tilbage, det er forkert. Kasper, du så prøver at gå lidt rundt og lede for fanden. Jamen det hele er jo forkert, så kan jeg lige så godt droppe det, altså. Jeg er ikke en GPS, jo. Jamen, det regner jeg med. Jeg kan ikke guide dig bedre, end hvad jeg gør. Ja, det er du i hvert fald ikke specielt god til. Ej, men jeg tror ikke, du kan guide mig sådan noget der. Er det her den rigtige vej, spørger jeg? Men nu er jeg jo ikke derhen og kigge. Jamen du skulle bare gå min vej, der kan du se, der nu kommer nogle fakler lige pludselig, kan du ikke? Jo. Godt, så den skal du bare følge. Der hvor jeg har sat dem. Op på jorden. Ej, okay. Nå, det her afsnit her, det er også slut, så kan du sgu følge? Vel. Moin.